Hej og velkommen til en ny tilsmagning, som er lidt ekstra speciel i dag, fordi at man har netop kåret en ny verdens stærkeste chili, og det er den her fyr, der hedder Carolina Reaper. Og så vil jeg også gerne byde velkommen til min gæst, det er dig, Bubber. Velkommen, og tak fordi du vil være med. Jamen, det ved jeg heller. Jeg vil godt være med, men du aner ikke, hvad der foregår i min krop lige nu. Nej. Men Bubber, du er det, man kalder sådan forholdsvis vild med chili. Du kan godt lide stærk mad, thai mad og... Jo, men når du siger det, så bliver man altid lidt nervøs, ja. Fordi så tænker jeg bare, altså forholdsvis stærk mad, det vil jo være, altså det vil jo sikkert være mild mad i din skala. Ja. Og jeg aner ikke noget om det, og hvis du siger, at den her lige er kåret som verdens stærkeste, så fatter jeg slet ikke, hvad jeg laver her. Nej. Altså jeg har forsøgt at tage nogen med, som, og det er jo dig, der bestemmer, hvad vi skal spise. Jeg vil bare lige ganske kort præsentere den. Det her, det er en fyr, der hedder Snow White, som er sådan en vingestyrke 10-11 stykker. Mm. En rigtig, rigtig dejlig, velsmagende chili. Den her, det er den, der hedder Trinidad Scorpion Moruga Blend, som før var, og det ved jeg mange af mine seere, de ved, at det var før verdens stærkeste. Mm. Så har vi Carolina Reaper, som er den nye, kan man sige, førerhest. Og det er altså en rigtig førerhest. Så det er uden tvivl verdens stærkeste chili? Det er det. Har du smagt den? Jeg har ikke smagt den der. Jeg har før haft den på bordet, men den er aldrig rigtig blevet valgt. Og det er da også derfor, at som sagt, det er dig, der bestemmer bordet. Der er frit slag. Jo, men nu er ikke nogen hemmelighed, at du godt vil smage den der og sagt, det kunne være rigtig fedt. Det kunne være rigtig fedt, ja. Så du har lukket lidt. Ja, jeg har måske lagt sådan en lille grundpres, men jeg synes også, at jeg ved, at de smager godt inden, kan man sige, styrken kommer. Men det er ikke noget, der dør af. Nej. Det er ikke noget, der skal hul på min mave. Det er slet ikke hul på din mave. Det ødelægger ikke min tyre i maven, altså, eller min smag. Det er en, hvor man får godt med fart i kroppen. Altså det vil sige, at din krop den vil sige, wow. Det kan risikere at besvime. I princippet kan du godt risikere at besvime, men det tror jeg ikke, du gør. Det tror jeg ikke, du gør. Men er det rigtigt at forstå, at du synes, vi skal prøve at hoppe ud i det? Jamen, jeg ved, altså du ved, det man kan sige, det er bare, hvis jeg tager den der, for mig, er det ikke lige stærkt, altså, eller er det virkelig sådan? Der er ingen tvivl om, at du sagtens kunne mærke, at den her, den har lige et trin mere i forhold til. Men når man ikke kender rigtigt det der? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, præmissen er lidt, at vi kan heller ikke sidde og smage alle tre. Det er godt. Jeg skylder en mand til lige, Bubber, fordi så har vi lige tyr på den, så skal jeg lige toppen af. Og så kan du lige prøve at dufte den her, fordi det har altså en virkelig, virkelig... Ind i den? Ja, virkelig, virkelig dejlig duft. Kan jeg lige toppe den? Men den virker ikke sådan stærk. Hvorfor? Nej. Jo, det gør den faktisk lidt. Nu kan det krasse lidt i næsen. Ja. Der er lige to ordentligt. Men vil du sige noget, inden vi forsvinder? Er det der den mindste, eller er det her den større? Vi kan godt bytte. Jamen, hvordan? Jeg tror, det er lige store. Jeg kan godt tage det. Og man kan ikke skære lige lidt af... Nej. Ej. Vi skal i gang med den. Og du siger, hvis jeg, man skal ikke bare sluge den. Jeg synes, du skal tygge den godt, fordi hvis du bare sluger den, uden at tygge den godt, så kommer den til at ligge ned i din mave, og så får vi en masse ballade med det, og så kommer du ikke bare med det i dag. Og det er ikke noget, du bare siger for, at jeg skal ødelægge min mund nu. Det er ikke set op, det. Du skal lægge mærke til, hvor dejligt den smager, kan man sige, ja. Inden toget kommer. Og hvis jeg er helt kylling og spytter den ud, er det så det pinligste af det pinligste i hele verden? Jamen, jeg synes ikke, det er pinligt. Altså, jeg synes altid, at det er... Jeg kan lide alle facetter ved chili. Men det er 100%, jeg kan ikke dø af det her, ved. Det er jeg sikker på, at du ikke kan. Man kan ikke dø af det. Det er faktisk stærkeste chili? Det er faktisk mere farligt ikke at spise chili. Eller spise chili, end det er ikke at spise. Det er mere farligt ikke at spise chili. Vi gør det. Okay. Jamen, du vil ikke sige noget, inden du forsvinder? Jamen, jeg regner ikke med, at forsvinde. Men når du laver de der... Ja. Hvad er så det? Jamen, det er jo ligesom kroppens måde at sige tak på. Tror du, jeg også får den der? Jeg håber det. Men ellers tæller jeg i vildelse? Nej, det tror jeg ikke, du gør. Det tror jeg ikke. Begynder at stikke dig med tror jeg ikke, det kunne du ikke finde på. Nej. Bubber, skal vi gå til stålet? Ja. Skål og prøv. Skål. Nu er det godt. Mm. Det smager jo egentlig rigtig godt. Men lige nu er der... Den har... Lige nu er det bare rigtig stærk. Mm. Helt vejen i min krop. Mm. Men jeg har en dejlig flamer. Jo, nej. Men det er som om, når jeg taler, kan jeg ikke styre min stemme. Nej. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, at... Og nu kan jeg bare mærke hele mit hoved. Ja. Er som om, jeg sidder og tuder. Ja. Og det er som om, jeg ikke kan holde min hånd stille. Ja. Ja. Og jeg ved ikke, hvad jeg har lyst til. Nej. Andet end, at man kan sige, hvis man kunne
spole filmen baglæns, så kunne det godt komme op igen. Ja, den er meget stærk, det kan jeg også godt mærke. Men den har stadigvæk en dejlig frugtsmag, er det ikke rigtigt? Oh, wow, den er god den her. Den er altså god fart på. Jeg ved ikke, fordi man kan ikke sidde stille. Nej. Fordi man har lyst til at kaste op. Ja. Den er meget stærk. For nu begynder den at hive fast i ja. Hele min krop. Ja. Og det skal også mærke en lille smule. Det er en lille tegn. Hvad fanden skal jeg gøre? Det er klart, at nu synes du... Nu synes du måske, det lige ligger. Men du prøver at trække hver en lille smule lige. Ja. Ja. Jeg synes, at vi oplever det, at der er ingen tvivl om, at det er hårdt lige at være på nu. Prøv lige at sætte hen igen med vand. Prøv at sætte hen igen. Ja. Det vil godt skåne folk. Ja. Den er uhyggelig stærk, mine damer og herrer. Og der er ingen tvivl om, at Bubber har lige at få lov til at mærke så. Hvis du skulle sætte ord på. Det er forfærdeligt. Ja. Min næse løber. Min krop er... Ja. Det er bare ikke på det her. Ikke på det her hjemme. Nej. Jeg synes... Jeg vil gerne sige... Jeg skulle ikke have gjort det her. Nej. Jeg vil gerne sige tak. Tak fordi du ville være med. Mine damer og herrer. Det er sidste gang. Et levende bevis på, at det er hårdt at være hele Danmarks Bubber. Tak fordi I kiggede med. Jeg havde det godt så længe. Oh. Var det flot, min ven. Hvor er det ikke? Den er min. Hvor er det sej? Nu begynder jeg jo også godt. Wow! Han er min. Jeg skal lede, han er blevet. Ja. Yeah.